ser jo perfekt ud det her, altså. Vejret med os. Knap 30 grader i skyggen, var det ikke sådan noget i den stil? 28,5 eller sådan noget. Ja, det er i hvert fald varmt i solen. 5 meter i sekundet fra øst. Vi skal bare den vej. On bended knee is no way to be free. Lifting up an empty cup, I ask silently, and all my destinations will accept the ones that Der er lige et ekkolod, jeg lige skal kontrollere det der VVS-kit. Den kan sgu ikke rigtig lige se på den. Den brokker sig lidt, når jeg tænder den. Men jeg skulle heller ikke have haft tid til at sætte den i går, og nu er vi i Hampersund. Så jeg tror lige, der skal lige lidt reparation til, når vi kommer op til vores ø. Don't come closer, all I'll have to go. Holding me like gravity are places that pull. If ever there was someone to keep me at home, it would be you. Everyone I come across in cage of a boat, they think of me and my wandering, but I'm never what they thought. Got my indignation, but I'm pure in all my thoughts. I'm alive. Så der er en wobbler spændt ud efter affærerne her. Så kommer der lige lidt dønninger. Underneath my being is a road that disappeared. Late night I hear the trail, they're thinking we're the dead overhead. Så lykkedes det sgu at finde vores lille indsejling. Vi var hele vejen derude, hele vejen rundt og på vej faktisk rundt om den ø, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Men de fleste inden for kajakforum dem der har været i Hampersund, har det ligget her. Så der var vi på vej. Jeg kunne kende det fra sidste år. Hvad hed den? Florøen. Florø. Jeg kunne kende en lille bitte indsejling med super lavt vand, 0,5-7 stykker. Den kunne jeg kende, for vi sejlede den vej ud sidste år. Så der slog jeg lige bremsen i, og så fandt vi vores Koø, tror jeg også, den bliver kaldt. Det er noget med, der er køer om på den anden side af øen. Hvad er det, du har på mausen? Det er en muskel. Og så har jeg drivbåd. Nice. Det er sjovt. Noget nemmere end en almindelig havkajak. Lidt mere sikker, vel? Lidt mere sikker. Så kunne jeg også finde ud af at styre en fiskestang. Der blev fisket undervejs. Ja. Det blev desværre ikke til nogen fisk. Jeg havde et enkelt hug. Det var faktisk... Such is the way of the world, you can never know just where to put all your faith and how will it grow. Gonna rise up, burning black holes and dark memories. Gonna rise up, turn mistakes into gold. Oh, such is the passage of time, so fast to fall. Fuld gang i kartoflerne, danske kartofler, som er kogt i havvand. Gonna rise up, find my direction magnetically. Gonna rise up, throw down my ace in the hole.
Hvad var klokken, da vi landede? Ja. 6 eller Så er den stået på afslapning, en lille smule fiskeri og... Ja, jeg skal det. Lad os få noget at spise. Så er der sgu... Så er der hakkedrenge. Hvad var det? Hvad blev det til? 2,5 til hver, eller? Og danske kartofler. Velbekomme. Det er blevet til indtil videre 2 flotte makreller. En her er virkelig flot størrelse. Den der bliver fanget sammen med dens tvillingebror. Så valgte jeg så at sætte tvillingebroren ud igen. Så som min bror siger, så har jeg ikke nogen beviser for det, men så må jeg bare tage nogle flere. Det er sådan en rygeovn med. En Abu. Ordentlig motherfucker. Med gas eller spritbrænder. Det må vi prøve. Ja, det er en fantastisk dejlig varme der. Jeg ved ikke om vi har gjort et eller andet galt, men der er godt nok godt blus på den. Men det dufter af røg. Det dufter faktisk super godt. Den har stadig været i live, den der. Prøv at se der. Skrædder. Det dufter godt. Så skal vi altså op og hygge. Tager vi dem ikke bare på et spækbræt, jeg er oppe og sidder og deler? Øj, hvor er det bare godt, mand. Hold da kæft. Er det godt? Det er rigtig godt. Skal vi over sidde på stolen, eller tager vi den bare her? Det der gør vi rent derhjemme, eller gør vi det rent i morgen? Det er vi nok nødt til. Der ligger meget. Det er gode. Det er fandme guf. Det skal vi op, og det er vores natmad. Klokken er 10-12. Så er det vist bare det, og så er det vel bare godnat. Så er vi klar til i morgen. Den er også fotogen i stolen, hver gang jeg lige gør et eller andet, så lyder det som at slå en brud. Faktisk. Jeg skal høre mere på. Godmorgen. Så er det kaffe. Og Hampersund kaffefløde, som er blevet til en tradition. Det er ikke så ringe. Ja. Coffee cream. Så er der kaffe. Det er simpelthen blevet så varmt, at jeg simpelthen været nødt til at spænde noget skygge ud over vandet. Der er simpelthen ingen skyggeplads lige nu. Klokken er 20 minutter over 1, og den står bare lige ned. Goddamn, det var lige i gang med at ryge noget makrel.
igen. Denne gang er det ikke mere. Frokostryger. Sen frokostryger. Se hvordan det ser ud. Dufter godt. Det kunne være et duftkamera her. Så er der lige sådan 2 over. Perfekt. Aromat og salt med kramstop. Nice. Ej, igen de der store fede nogen, du tager. Hvad sker der for det? Men så skal vi have makrel i dag. Sådan er det. Så ser det ud som om, at der er bid fra junior. Der er lidt endnu en makrel. Satser faktisk lidt på, at der måske var ved at være tid til at få en havre. Så har vi også taget 2. Ej, der røg den i. Det ser faktisk ud til at være en rigtig pæn en, den der. Sindssygt flot. Det er ikke en flot fisk. Ikke lige så voldsomt som dine gigantiske makreller, men det er den størrelse, jeg fanger umiddelbart. Det er en god filetstørrelse ned til samlingen. Det er i hvert fald bedre, end det har været de 2 andre gange. Det kan være, der er mere fornøjelse i den her. Yes. Skål. Og en god fangst. Ja, en kanon dag, altså. Der er ikke meget i morges, men... Nu er lige midt på dagen, vi ikke rigtig gad noget som helst. Nu har jeg så kørt det. Jeg fatter det stadigvæk ikke, at de makreller, jeg tager. Det er fint, at jeg tager makreller, det er ikke det. Jeg synes også, det er en fin, okay størrelse, jeg er tilfreds. Men det var sjovt, alle dem du tager, de er bare lige det større. Det fatter jeg ikke. Det var godt. Den er godt. Ja, fantastisk. Der er sgu mad. Røde makreller. Igen. Det var det. Det vil blive sådan en normal ting. Det er altså endnu en gang røget makrel. Men det er sgu den eneste måde at spise makrel på. Det er jeg fandme enig i. Det er bare... så er det. Det er fast.
Så er det lørdag. Vi har sgu sovet længe. Jeg var oppe og vende lige da klokken var 4. Kunne høre noget fisk, jagede i vandet, og vinden havde vendt bølgerne, der kommer ind på land. Men der har man kun sovet 3 timer. Så der lavede hurtigt en vurdering af, at man skulle på den anden side. Det er jeg sgu glad for, fordi jeg kunne så sove til klokken faktisk var 8:30 i dag. Jeg kunne mærke, at jeg var sgu i søvn under skud. Jeg havde ikke køreturen herop, og det at man vågnede tidligere og skulle ud og fiske. Jeg var sgu træt i går. Det var super koldt i går. Super varm dag ellers, og så lige pludselig så blev det bare super koldt. Så det var i lange bukser med jakke og det hele, og her til morgen er det heller ikke super varmt. Det er stadig shorts, men det er lige til der, hvor man vurderede, om man skulle have lange bukser på. Men vi sidder også i forhold til sidste år. Der var vi i total læ på vores ø. Den er altså... Der er altså vind. Nu er der kaffe. Jeg skal lige slukke kaffeapparaturet her. Kaffemaskinen. Fundet nogle kopper frem. Skal vi have vores morgenkop. Så står den på havregrød bagefter. Vi har spist, der er makrel, så vi kan få makrel til morgenmad, men det er der sgu ikke rigtig nogen af os, der har lyst til. Så ja. Frokosttid. Vi har fundet, I kan se, øens eneste gode skyggeplads inden for overskuelig afstand af vores lejr. Over bag den store sten der. Så er vi kommet på plads. Det ser lidt åndssvagt ud. Så gemmer os om bag den store sten her. Men man er sådan i skygge og til et par brændte ben. Så går det lige. Jeg har været så sej, at jeg har bare beholdt min trøje på i dag. Jeg har sgu fået lidt for meget sol på overarmen, så. Men det går fint. Her der er det faktisk næsten koldt. Jeg trækker om mine fødder ind under stenen. Det er ikke helt ringe. Tænker jeg i hvert fald. Vent, den her eller? Så er vi her sgu. Det giver vi også til skille. Så har vi vores lille lejr her, hvor vi sidder og får et glas rødvin. Cheers. Vi sidder og holder øje. Jeg skal ikke gøre mig klog på det, og overhovedet ikke gøre mig klog på makrelfiskeri. For jeg må ærligt erkende, det er ikke noget, jeg har dyrket særlig meget andet end her i Hammersund. Men vi sidder og holder øje med. Nu skal jeg passe på. Jeg tror, det er et strømskilt. Jeg er ikke sikker på, hvad man kalder det. Men vi kan se de her streger i vandet. Når der lige kommer sådan en, hvad der måske svarer til et spor på sådan en landevej, der lige kommer forbi, hvor vi sidder. Og vores erfaring siger lige nu i hvert fald, at står man bare og kaster, så ja, der kan godt falde en makrel. Vi har fanget en del makreller heroppe. Men står man og kaster bare ud i ingenting, eller bare ud, så kan der da godt falde en makrel, men der skal mange kast til, rigtig mange kast. Når der kommer de her skilt, som vi kalder det der ligner nærmest sådan en lille vej eller en sti, eller hvad vi kan kalde det, ude i vandet, og kaster ind over dem, så sker der ting og sager. Ikke altid, men faktisk ret ofte. Så nu har vi lige siddet, og vi har faktisk siddet og spist nogle chips og drukket lidt rødvin om lidt, så skal vi have vores aftensmad. Vi gider egentlig ikke rigtig at lave noget, så det bliver noget rugbrød. Klokken den er 20:08, og der er lige kommet en af de her
Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Der kommer kørende ind her. Og den kører faktisk lige forbi, hvor vi sidder. Og der står min bror og kaster ud. Det kunne da være vildt fedt, hvis jeg lige fik med på kameraet. Han lige får et hug. Og så har man fanget så mange makrel nu, at vi simpelthen bare løsner gearet fuldstændig og lader makrellen løbe. Og i og med, at man egentlig lader makrellen løbe, så har vi så også erfaret, at fra der kun egentlig var én makrel på til at starte med, så er der sgu 2 på, når man kommer ind. Man kan lige pludselig mærke, at det er ekstra hug, og den bliver lidt tungere. Så det er jo fedt. Normalt så flår jeg sgu bare de makreller ind på land. Men man er ligesom blevet mæt og er ved at gro makreller ud af begge ører, så man lader dem løbe, og så napper man der bare en ekstra makrel. Silently, and all my destinations will accept the ones that's me, so I can breathe. Circle they grow and they swallow people whole. All their life they say goodnight to why they'll never know. Got a mind full of questions and a teacher in my soul, so it goes. Don't come closer, oh I'll have to go. Holding me like gravity are places that pull. If ever there was someone to keep me at home, it would be you. Everyone I come across in cage of they boat, they think of me and my wandering, but I'm never what they thought. Got my indignation, but I'm pure in all my thoughts. I'm alive. Wind in my hair, I feel part of everywhere. Underneath my being is a road that disappeared. Late night I hear the drill, they're thinking we're the dead overhead. Leave it to me as I find a way to be. Consider me a satellite forever orbiting. I knew all the rules, but the rules did not know me. Guaranteed.